Andersen tager ansvaret her. Det er godt, Kusk. Kommer ind i feltet. Takles i skudøjeblik, og der er Van Wert, og så bliver det 1-0. Den. Til OB. Men en af de gaver, som man selvfølgelig tager imod. Som OB-spiller, som OB-hold. Ja, de inviterer til presset. Og det er OB blevet dygtigere til. Kommer Kasper Kusk. Kasper Kusk kommer igennem ind i feltet. Kasper Kusk, godt. Der! Det er det 2-0 til OB'erne. Og var der tvivl om det første mål, så er der slet ingen tvivl om kvaliteten af det her mål her. Han tager en ordentlig tur igennem Kasper Kusk. Og så bliver det altså 2-0 til hjemmeholdet. Ej, det er fantastisk flot. Den må han spacere igennem, og så med sit halvdårlige højre ben får han lagt den helt op i hjørnet. Fantastisk mål. Det fortjener altså, at der er publikum på stadion, så en mål. Blød bold fra Thomas Mikkelsen, som ikke kommer, er rigtig... kommer altså retur med det samme igen. Det gør den nemlig der til Lukas Andersen. Lukas Andersen bevæger sig igennem, så det er 3-0 til OB'erne. Og det begynder at ligne en eftermiddag. De store for hjemmeholdet, en af de rigtig grimme for gæsterne. Ej, det dufter en afklapsning. Det hele starter simpelthen med en aflevering op i en duel mellem Corlo og Ross. Og hvem vinder den? Selvfølgelig Ross. Hættet frem til Kuss, som er fuldstændig fri uden for feltet.